Hej og velkommen til min fyrværkeri-video. Jeg har købt special sortiment i Hjemmefix. Og jeg synes, vi starter med de to små raketter her. Ja, de to små raketter. Special nummer 4. Der står højtgående med sølveffekt. Og i dem er der 22 gram. Og sådan 2 af der. Så har vi special nummer 3. Special nummer 3 springer med rød og grøn effekt, og i den er der 22,3 gram. Så har vi special nummer 2. Special nummer 2, en sølvfarvet blomst, og i den er der 30,5. Sådan 2 er der. Og special nummer 1. Special nummer 1 med sølv og rød effekt. Og i den er der 39,6 gram. Så har vi special nummer 6. Special nummer 6. 25 skuds batteri. Og i den er der 115 nem. Så har vi special nummer 7. Special nummer 7. 10 skuds batteri med, hvad står der her, 182,9. Og god rørtykkelse, jeg tror det er 20 mm. Special nummer 8. Special nummer 8 med 30 skud, og den er der 130 gram. Special nummer 5, 2 bomberør. Special nummer 5 med 8 skud i og 47 gram.